Og det er jo hospitalsenge, ligesom vi kender fra sygehuset. Nej, det er klart. Hvad fanden er sket med dig? Jamen, jeg har altså skåret mig. Og det, de siger til mig, det kommer ikke videre. Nej. Moderskibet er i syne derude. Nu er jeg lukket inde på mit eget lille værelse her. Hej, Hanne. Hej. Jeg fanger dig her i hospitalet. Yes. Jeg mener jo, det her det er skibets hjerte. Det er jo, det er jo i hvert fald her, hvor det er vigtigt, at man har styr på tingene. Helt sikkert. Og hvad er det, du laver her? Jamen, jeg er hospitalsanit. Jeg er uddannet medic og er daglig leder hernede på hospitalet. Vil du ikke vise mig faciliteterne? Jo, hvis vi går herind først. Herinde, det er skibets operationsstue. Og der er måske mange, der tænker, hold da kæft, hvorfor er der en operationsstue? Ja. Men da skibet jo er et krigsskib, så skal der jo være mulighed for, når vi sejler på mission, at vi kan have læger med og sygeplejersker, der kan operere herinde. Så kan de lige ligge indlagt her? Ja, det kan de. Og det er jo hospitalsenge, ligesom vi kender fra sygehuset. De kan akkurat det samme. Jeg har akkurat det samme i væggen også. Må du fortælle, hvad er det for nogle typiske skader, I håndterer, når I er ude at sejle? Det er for det meste folk, de enten får hånden i klemme, falder og slår sig. Mm. Sådan nogle mindre ulykker. Ja. Det er da mega fedt. Altså, vildt fede faciliteter, I har her. Imponerende, at man har altså så fuldt et hospital til søs. Det nytter jo ikke noget, at jeg kun har den lille røde førstehjælpskasse. Nej, det er klart. Hvad fanden er sket med dig? Jamen, jeg har altså skåret mig. Jamen, kom lige herhen, så tager vi lige og så... Og hakket op i køkkenet, så her. Ja, lige, det er godt være, du gør lidt ondt, når du begynder at skylde. Bare at skylde. Det er alvorligt, eller nu stemmer det ikke være så alvorligt. Altså, en lille smule waste of time. Du står bare lige og skylder, og du siger til, hvis det begynder at gøre herrene. Det sviger altså virkelig meget. Ja, så skal vi se. Så får du lige plaster på her. Tusind tak, Hanne, både fordi du lige kunne ordne Jakob, men fordi du lige ville vise mig rundt, og så må I have rigtig god tur. Jamen tak for det. Det er godt. Ja, velkommen. Hej, Michael. Hej. Tak fordi du havde lyst til at snakke med os. Gerne. Du er præst. Ja. Ja. Vil du ikke fortælle lidt om, sådan, hvad din funktion er? Jo. En præst har den opgave jo at være først og fremmest en, man kan være sikker på, at man kan tale fortroligt med. Ja. Det nævner jeg som det første, når det er en præst på et skib. Mm. Jeg er her sammen med besætningen, for at de kan vide, at der er en, de kan komme til. Og det, de siger til mig, det kommer ikke videre. Nej. Og det kan være alt fra noget arbejdsmæssigt, noget personligt, noget med familien derhjemme, eller masser af ting, som man har brug for lige at få vendt. Vi hørte også, at du som præst så var lige med alle. Altså, når du snakkede med de menige, så er du menig. Og når du snakker med chefen, så er du lige så meget chef på en eller anden måde. Men at du i hvert fald snakker med folk i øjenhøjde på det niveau og den rang, de ligesom er, ikke? Ja. Det er sådan, man kan fortolke det her med, at jeg er uden for rangsystemet. Du er uden for rangsystemet. Ja, uden for rangsystemet. Ja. Og det vil sige, så siger man det på den måde, at så har præsten samme rang, som den præsten taler med. Sådan, så man kan beholde samme niveau. Det er rigtigt. Mega fedt. Ja, men jeg er også meget glad for det. Og glæder mig meget til at få den her længere tur med, som en ny erfaring også for mig. Det kan jeg godt forstå. Ja. Hej, Anne. Hej. Hej. Der er sket det, at jeg har brug for en at tale med. Mm. Fordi jeg har været ude for en tragisk ulykke. Ja. Jeg har været i køkkenet og skåret mig. Her da. Ja. Var det med kniven og blodet og sådan noget, der gjorde, at det var ubehageligt? Jeg var lige ved at besvime, tror jeg. Ja. Virkelig rar at tale med, Michael, så det er virkelig... Jeg kunne sidde her hele dagen. Du er rigtig god at have med. Tak for tilliden. Jeg håber at kunne udfylde en god funktion her. Det er jeg helt sikker på, at du kan. Rigtig god tur, Michael. Tak for det. God tur. Øvelsen er i fuld gang. Det må man sige. Ja. Vi har lige fået en melding om, at moderskibet er i syne derude. Der ligger faktisk en helikopter fra skibet her og kredser rundt ovenover helikopter eller over moderskibet. Ja, og det er altså piratmoderskibet. Ja. Og vi har fået en melding om nu, at de er gået ud med hænderne i vejret, så man formoder, at piraterne har overgivet sig. Men nu sender vi altså bemandingen derud, og vi har også nogle folk klar med det, man kalder TMG'er, som er tunge maskingevær, hvis det skulle blive nødvendigt. Ja. Så nu venter vi på, at der simpelthen bliver sat nogle gummibåde i vandet, der skal sejle ud for så at sikre de her mennesker, der nu har overgivet sig. Ja. Vi kan se, at de gummibåde, der er blevet sendt afsted, de har fået luftsupport af helikopteren, som jo skal agere ekstra øjne fra luften. Ja, så det skaber jo en større sikkerhed for dem, at der er nogen, der kan holde øje med situationen i et større perspektiv. Alright, vi hopper tilbage ned. Så skal du bare åbne døren. Ja, bare lige
Men det er nogle halvtunge døre, de ejer, Mads. Sådan der. Så, ja, det var jo ingen sag for mine muller. Hej Maja. Hej. Altså, du har jo lovet lige at vise mig lige nogle af de faciliteter, I har. Og ja. Gym er jo en af dem. Det er det. Er du det meget er hernede? Når tjenesten tillader det. Når tjenesten tillader det. Det er noget med, at I alle sammen skal have et sådan fysisk bundniveau for at få lov at være her, ikke? Jo, der er nogle basiskrav, man skal bestå en gang om året. Og ellers er der indlagt nogle timer hver eneste uge til det i tjenesten, hvor vi skal. Og så er jeg jo ret spændt på, at du har lovet at vise mig, hvor I bor. Ja. Fedt. Må vi se det? Ja da. Fedt. Det er simpelthen herinde, man bor. Det er det. Og der bor man, hvor mange bor man på sådan en værelse her? Jamen, vi bor typisk fire. Fire? På de mini-banjer. Ja. Og hvordan er det? Er det fedt at have roomies? Eller sådan? Det er det. Jeg synes, det er hyggeligt. Ja. Selvfølgelig bliver man lidt træt på de længere ture, at der er mange mennesker hele tiden. Men, og man kan ikke lige, altså, du kan ikke lukke en dør. Nej. Nogensinde. Du kan lukke din gardin. Ej, ja, så er det lige små, som man så, nu er jeg lukket inde på mit eget lille værelse her. Lige præcis. Ja. Og hvad har I herude, Maja? Jamen, det er vores badeværelse. Hallo. Ja, så er vi heldige nok til at have bad på lokalen. Ja, altså, og det er da meget fedt. Altså, det er rigtig rart. Også, altså, så er man jo lige præcis, det er jo ikke så mange at dele sig om et badeværelse. Altså. Nej, ikke når man kun er fire. Og hvad er det, din funktion er? Jeg er kampinformationsgast. Ja. Ja. Jeg sidder oppe i O'en og med sensorer. Det er der, hvor de ser hammerkoncentreret ud. Det er der, hvor der sidder mange med en masse skærme, man ikke må filme på i hvert fald. Yeah. Og ser sygt koncentreret ud. Jeps. Ja. Så I holder øje, og så giver I en hel masse kommandoer til resten af skibet? Ja, i grove træk, så ja. Hvis man skal gøre det rigtig simpelt. Jamen, det er det. Ja. Så får vores officer at vide, hvad vi ser, og så ud fra det kan de ligesom tale sammen og blive enige om vi tror, det er pirater, om vi skal have helikopter og fodmænd, og hvad ved jeg. Ja. Og se nærmere på det. Mega vildt. Jamen Maja, tusind tak, fordi at du lige ville vise mig lidt rundt. Det er ret fedt at se. Altså, det er jo svært at vide, hvis man aldrig har været ude på sådan et skib. Ja, selvfølgelig. Fine forhold, og mega fedt, at du lige havde lyst til at snakke, og mega god tur. Tak skal du have. Hej Patrick. Hej Jakob. Det var dig, der havde fornøjelsen af, at du sejler os til fregatten her i morges. Og nu skal vi så afsted igen, og vi skal til at have de her dragter på. Kan du ikke lige fortælle lidt om dragtens funktioner? Hvorfor er det egentlig, man skal have sådan en flyverdragt på? Jamen, man tager sådan en her dragt på, fordi at, i tilfælde af, at man nu skulle falde over bord, så hjælper den kroppen til at holde sig maks muligt eller sådan noget, opvarmet, så at sige. Ja. Der er ikke noget krav, at man skal bruge den, hvis vandet er over 15 grader varmt. Men derunder, så skal man hoppe i sådan en her. Ja. Og så, en redningsvest. Den tror jeg ikke behøver nogen yderligere forklaring. Den bruges jo som sagt til at holde dig flydende, så frem du skulle bryde i suppen. Den er til højst, hvis du skal højst med en helikopter, hvis du nu er kommet galt af sted eller lignende. Og du skal behandles hurtigt, så bliver du smidt via helikopter og krog, hejst op med en af vores Seahawk-helikopter, eller hvad der nu lige er. Ja. Hvordan har du det med sådan at være afsted på sådan en lang tur? Jamen det kan godt være, altså nu skal vi jo rigtig, rigtig mange mand afsted, og det kan også godt være hårdt, når man er så mange mand samlet på så lidt plads, så at sige. Ja. Men jeg vil sige, jeg har egentlig et okay clearet bagland og clearet sind, så jeg føler mig egentlig rimelig godt rustet til at skulle ud på sådan en tur. Ja. Men jeg håber, I har nydt jeres opholder. Det har vi i hvert fald. Så nu må I gøre mig kunden efter og hoppe i sådan nogle dragter. Vi skal tilbage i de gode dragter. Sejle tilbage på fast jord igen. Ja, perfekt. Tusind tak for, at du ville snakke med mig. Jamen, velbekomme. Så, det var alt for i dag. Det var på Esbern Star. Ja. Hold op, en kæmpe oplevelse. Kæmpe, altså jeg er chokket af indtryk. Helt vildt. Jeg er så træt. Så mega træt. Vi kører på sådan noget. Vi har godt nok fået kaffe. Ja, vi er fyldt op på koffein og gode indtryk. Altså, gode indtryk. Fuldstændig. Jeg har været så imponeret over både sådan, hvor tjekket alle folk er, og hvor stor alsidighed der er, både i alder og i køn. Og sådan. Det har været virkelig fedt at se. Ja, og bare få lov til at snakke med nogle mennesker, som er mega passionerede omkring det her, og skal afsted, og er klar på den her kæmpe store oplevelse, de får. Mega seje mennesker, så altså, jeg har den dybeste respekt for alle ombord på det her skib, og det har været en fornøjelse at besøge dem. Alle har været mega søde. Jeg håber også, at I har synes, det var fedt at se med. Ja, følg med, og
Det må... det er super afslutning. Det håber på, at vi ses. Ja. Tusind tak, fordi I har set med. Vi håber, at vi ses i vores næste video. Ja. Kan I have det godt. Hej.